Og nu vil jeg give ordet til en medsøster, som er, hun er vicepræsident. Det er en flot titel. Og hun er også vicepræsident for et institut, som er meget, meget vigtigt. Det er nemlig Instituttet for Menneskerettigheder. Og de går ind for at støtte flygtninge. Så det er altså en statslig institution, der faktisk går imod regeringen. Må jeg præsentere Louise Holck? Tak for det. Kan I høre? Ja! Danmark har gjort sig bemærket i udlandet de sidste par uger. Danmark har gjort sig særligt bemærket med det lovforslag, vi har lært at kende som L87, som Folketinget behandler lige her hen om hjørnet i dag. Det er navnlig forslaget om at kunne inddrage asylsøgers værdigenstande og smykker, vielsesringer osv., der har vakt opmærksomhed. Tidligere udenrigsminister Per Stig Møller istemte i går koret af kritikere. Han sagde, hele turen har de været ude for menneskesmuglere, røvere og blevet bestjålet. Så står de ved den danske grænse, og så tager man sgu resten. Det synes jeg, de skulle have lavet værd med, for det er jo et rent symbolsk beløb. Det hjælper ikke statskassen, de småpenge, de får, og vi kan jo se reaktionerne. Man behøver ikke at være tidligere konservativ udenrigsminister for at se, at der er et problem. Men det allerstørste problem i den række af stramninger, som man behandler netop nu, er sådan set i min optik ikke det her med smykkerne og ringene og værdierne og 3.000 kroner eller 10.000 kroner. Det er slemt nok. Det aller værste, det er den del af forslaget, som handler om, at krigsflygtninge fremover skal vente 3 år på at blive sammenført med deres familie. Her taler vi om mænd, der skal undvære deres hustruer i 3 år. Vi taler om kvinder, der skal undvære deres ægtemænd i 3 år. Men værre endnu, vi taler om mødre, taler om fædre, der skal undvære deres børn i 3 år. Og aller værst, vi taler om børn, der skal undvære deres mor og far i 3 år. Er en evighed i et barns liv. Jeg hørte forleden om en mor, der var flygtet til Danmark uden sine børn. De var blevet efterladt tilbage. Moren savnede selvfølgelig sine børn, men hun ganske enkelt ikke holdt tanken, heller ikke holdt tanken ud om, at børnene var ladt tilbage i usikkerhed. Det endte med, at hun fik dem sat på en båd over Middelhavet. Båden kendrede, mirakuløst blev børnene reddet, og de er nu kommet her til Danmark i sikkerhed, genforenet med deres mor. Men det er den slags situationer, dette forslag vil føre med sig. Det, der er paradoksalt, der er, som den her lov ser ud, så er det, vil den faktisk primært, eller i langt hen ad vejen, ramme her nu syriske kvinder. Hvorfor det? Det er fordi syriske mænd, de bliver anerkendt som konventionsflygtninge, så de er slet ikke omfattet af de her regler. Men det er kvinderne, de får den her særlige midlertidige opholdstilladelse, så det er dem, vi langt hen ad vejen taler om. De har overlevet en farlig rejse op igennem Europa og fået asyl, men altså, de må vente 3 år på for deres børn hertil. Institut for Menneskerettigheder har advaret kraftigt. I den tid, jeg har været på Institut for Menneskerettigheder, kan jeg ikke huske, at vi har været advaret så kraftigt, at vi har rejst vores stemme på den klare måde, som vi har gjort.
Vi mener ganske enkelt, at det strider mod retten til familieliv. Den ret til familieliv, vi alle sammen er sikret i menneskerettighedskonventionen. Det har vi skrevet i vores høringssvar til medlemmerne af Folketinget, og det har vi sagt direkte til Folketingets udlændingeudvalg. I går var udenrigsminister Kristian Jensen og udlændingeminister Inger Støjberg i Bruxelles. Europaparlamentets borgerretsudvalg havde stillet nogle spørgsmål, og de ville nu gerne høre om de her forslag, som man hører ændringerne af udlændingeloven. Kristian Jensen sagde, jeg vil gerne understrege helt klart, vi lever op til samtlige indgåede konventioner. Vi vil vurdere de forslag, vi har meget nøje imod de konventioner, vi har indgået. Og vi lytter naturligvis, hvis nogen mener, at vores forslag er kritisable. Så lytter vi og vurderer igen. Og Kristian Jensen, det er faktisk sådan, at der er nogen, der mener, at jeres forslag er kritisable. Det er ikke bare Institut for Menneskerettigheder, der peger på, at de her regler med, at man skal vente 3 år for at få sin familie til Danmark, strider imod vores internationale forpligtelser. At de strider mod de konventioner, vi har tiltrådt, og at de strider med grundlæggende, de helt grundlæggende rettigheder, vores samfund, vores demokrati er bygget omkring. Hvis vi starter med Justitsministeriets kronjurister, de er dygtige. Hvad siger de? Har de helt klart sagt entydigt, Danmark lever op til de internationale forpligtelser ved det her forslag? Nej, det har de ikke. De har fremhævet, og nu bliver det lidt juridisk, men de har fremhævet, at der er en vis risiko for, at forslaget strider mod retten til familieliv. Det lyder forsigtigt, men det er værd at lægge mærke til, fordi det er sjældent, at embedsmænd udtrykker sig så relativt tydeligt. Det de siger, det er altså ikke klokkeklart, at vi overholder menneskerettighederne med det her forslag. Okay, det var så Justitsministeriets jurister. Herudover er der en række organisationer ud over Institut for Menneskerettigheder, der har kritiseret forslaget. Det har Dansk Flygtningehjælp, det har Amnesty International, det har Dignity Center mod Tortur, det har Foreningen af Udlændingeretsadvokater, det har Red Barnet, det har SOS mod Racisme, det har Bedsteforældre for Asyl, og det har Dansk Socialrådgiverforening. Der er altså nogen, der synes, der er et problem. Og det var altså bare i Danmark. Og der er nogle, de ligger langt herfra, og de overtræder også menneskerettighederne. Ja, det er muligt. Men f.eks. et land som Irland var meget klar i mailet. De sagde, jeg har anbefalet Danmark nu, at Danmark skal sikre, at også flygtninge med midlertidig flygtningestatus får familiesammenføring med det samme. Yeah. Men Danmark kan altså holde familier adskilt i 3 år. Vi taler blandt andet om børn, der må vente i 3 år på at komme i sikkerhed og se deres far og mor igen. Forestil dig selv, at du ikke må se dine børn, din mand eller din kone i 3 år. 3 år er urimelig lang tid i barns liv,